optager os nu. Godmorgen. Hej. Det er så noget survival games. Fuck mit liv! Netop. Red! 120, og vi spiller med Red Cake Fight Disco, Nikolaj. Helt mærkeligt derovre. Helt mærkeligt mod dem, og jeg står herovre. Hej! Vi spiller mod dem, og så spiller vi med en masse andre. Uendelig mange andre. Og det er vel bare, hvem af os, som står sidst tilbage. Hvem af os fire, der står sidst tilbage. Hvem af os, der står længst. Desværre skal jeg også holde hende i live. Hvor skal vi løbe hen mod? Det ved jeg ikke, bare lade efter nogle kister med det samme. Kan vi ikke så godt bare stå sammen? Jeg man dør jo med det samme, Ben. Nej. Det gør man ikke, man skal bare holde sig i live. Det kan jeg ikke. Jo, du kan. Jeg stoler på dig. Og hvis du ikke kan holde dig i live, så bliver jeg meget, meget skuffet. Jeg tror, han er efter dig. Så håber jeg inderligt ikke. For hvis han er efter mig, så har jeg et problem. Man kan jo ikke finde nogen kister, de bliver sgu da taget med det samme med syge hoved. Det er jeg. Der er en. Wow, så jeg har faktisk lidt lag lige nu. Jeg lægger ikke. Jeg ved bare, der er mange folk, der prøver at dræbe mig. Han slår mig det bedst. Lad mig komme op, jeg når det lige præcis. Danke. Yes. I got a stone sword. Okay, dræb lige dem her nede. Au! Nej! Nej! Døde du? Nej, jeg blev bare tævet. Jeg løber. Baglæns. Og kan ikke se, hvor jeg løber hen. Au. Hvis jeg løber ind i Redding, så bliver det pinligt. Nej, jeg vil ikke dø. Men jeg dør. Okay. Folk slår mig. Døde du? Ja, og jeg filmer stadig bare. Wow. Nu har du en spectator-vinkel. Yep. Så jeg holder øje med Red og alle dem der, men jeg siger ikke noget til dig. Er de i live? Jeg kigger. Bitches. Det her, det bliver sjovt. Se hvor mange. Wet er der. Wet er min. Tag ham! Tag ham! Kom her, Wet. Jeg vil se det. Og Disco er der. Jeg tager dem begge to. Nu afslutter vi det her. Tog du kom. Jeg har jo Wet om lidt. Wet, kom her. Hvorfor? Og jeg har næsten Wet. Fuck, det her bliver en hurtig match, ja. Wow. Jeg vil slå Wet. Kom nu. Han stikker af. Han er god til at løbe. Nej, ikke rigtigt. Eller jo, men... Jeg får ham om lidt. Jeg er bare sulten. Nej, han begynder at svømme. Der er kraftedeme mange man skal lede efter. Hvis man kommer til at gå forbi, så er det bare 19. Kan du Wet sidde og sige lige nu? Fuck mit liv. Det var sådan, fuck mit liv. Det er faktisk lidt komisk, jeg får lov til at slå ham ihjel. Måske. Cola. Direkte ind i hinanden. Forestil dig at vinde i det her, Ben. Ja, okay. Der var du. Og vi har så Red og Ben lige her. Det er rigtigt. Det er rigtigt. Red. Er Disco Nikolaj noget? Ham tog jeg. Jeg eliminerer mine modstandere. Episk! Red på mig. Jeg slår dig ikke. Jeg har jo kun hakket dig i stykker. Red, hvor er du hen? Come on. Red. Okay, så bliver jeg bare lige pludselig væk. Han står faktisk væk fra mig. Lol. Jeg mistede synet på ham. Seriøst, det må ikke ske. Jeg må ikke sige noget. Hvor er han? Come on.
Desværre, Ben. Han stak ikke lige af, vel? Det er godt. Han slap faktisk væk fra mig. Wow, det kunne faktisk blive et problem. Hey. Du slap lige væk fra mig. Jeg så. Nej. Jeg tror, det var ham. Hvorfor? Nej, det var en anden. Hey, jeg fandt lige red. Det var en med guld. Han har faktisk guld, ham der. Guldrustning. Han vil jeg faktisk gerne slå ihjel. Jeg vil faktisk gerne hen til red. Og jeg fik ham. Guldrustning. Tak. Du har så meget vundet, det ved du godt, ikke? Der var endnu en. Jeg har respekt for Red, hvis han overlever så lang tid. Så har jeg sgu respekt for min side af. Er han død? Nej, han er stadig i live. Hvor længe bliver han ved? Au. Jeg er mere bange for mobsene lige nu. Er der mobs på? Det er der, når der er 120. Så er der mobs. Jamen, jeg tager også lige. Og her har vi så Red Kikify. Jeg kan godt lide det med. Du er bare død. Ja. Jeg faktisk kan ikke lide ideen med det, men... Red også lige. Så det er Red versus Ben, ikke? Desværre. Og jeg må ikke sige noget. Fuck mit liv. Jeg skal bare finde ham. Nej, der er bare konstant folk, der dør ned i chatten. Au. Hvor er han henne? Hvem? Hvor gemmer han sig? Jeg kan også sikkert den totalt modsatte vej af ham lige nu. Eller en deroppe. Hvorop? Deroppe i vandfaldet. Vent lige. Hvad? Hey. I get it. Hvad? You get what? Nothing. Ben? Mm. Prøv lige at sige det igen. Intet. Nothing. Nothing. Kæft, du fejler på dine hoved. Jeg elsker, når du fejler på dine hoved. Red er død! Ben hopper ned. Nej. Død Red. Jeg fik ikke engang lov til at slå mig ihjel. Så lad os se, hvor langt jeg kan egentlig kan gå. Det bliver fedt, hvis jeg går til finalen. Så behøver jeg ikke engang gå efter Red mere, så det kan jeg jo bare tage alle. Ja, okay, så lad os prøve at se. Wow, der spawnede meget lort her lige pludselig. Jeg kunne godt bruge noget mad. Sådan der. Der er faktisk, hvor mange er der tilbage? Der er en del tilbage. Okay. Bare sådan forholdsvis mange end der. Der render en der. Wow. 2 FPS. Fuck, hvor fedt! Filmer du med 2 FPS? Ja, lige nu. Fordi at jeg går rundt til folk hele tiden. I see. Så hver gang jeg skifter, rører den helt ned, fordi den lige skal tænke. Sådan der. Nu kan jeg lave et jernsværd. Hvor er du henne? Der var du.
Jeg vil bare højst sandsynligt. Jeg må ikke sige noget. Nej. Det sidder bare for mig til at gøre det modsatte af det, jeg vil. Hvis den der zombie der, med de der jernsko der har noget med, så slår jeg mig lige ihjel for en sikkerheds skyld. Jeg troede den døde. Jeg håbede du lige på, hva'? Der kom lidt lyn lige da jeg skød den. Men lige wow, har jeg overhovedet lyd på min Minecraft? Wow. Enten lægger den, eller også lægger jeg. Men der er ikke nogen af jer lægger. Så lægger den lige før. Det ser i hvert fald ud, som om han bare fløj 40 km op i luften på min skærm. Jeg kan ikke løbe med. Lol, Ben. You lost that one. Ham har jeg tabt. Wow, det var dårligt af mig. Wow! What the fuck just happened? Så er der finale. Hvor mange er der tilbage? Døde du? Gør jeg snart, tror jeg. Hvad fuck er det her? Det er sådan finaleagtigt. Det er sådan, det foregår. Det troede jeg egentlig, du vidste. Nej. Det gør den, når det er en 120, så foregår det på den her måde. Kom her. Gå, Ben! Jeg vil have ham. Giv mig ham. Lalalala. Au. Jeg står bare og partyer med Red og Disco lige nu. Rigtig party hard. Du står i live. Ja, jeg bliver jagtet. Der døde jeg. Ja. Jeg tabte 41 point. Hvor er I henne? Vi står... Ja, vi står bare og fester. Fest! Jamen, jeg tror bare, jeg slutter af her. Der er ikke så meget andet at optage lige nu. Ja. Vi er alle sammen døde. Hej. En 4. plads. 3. plads. 2. plads. 2. plads. 1. plads. Og tillykke til Alle sammen. alle sammen til mig, fordi jeg ligesom... Du døde de det, så farvel. Farvel med dig. Hey! Det er mig, der plejer at vinde over dig, fordi du glemmer. Fordi jeg lærte at vinde. Og jamer med en fisk. Og hvis Red og de skulle lige gade os stille, så skulle der være et eller andet. Don't know, jeg ved det ikke. Bastard! Link ned til tingling eller andet i beskrivelsen. Gå ned og kig i beskrivelsen af den her video. Så gå ned og kig på alles, undtagen min, fordi min er ret Det er vigtigt. Gå ned i beskrivelsen og kig. Det er rigtig vigtigt. Gør det. Hej YouTube. Go. Godmorgen.